En lifebot? Er der andre, der har overlevet styrtet? Hey dudes, det er Kong Keen her, og velkommen tilbage til Subnautica, hvor vi lige nu nyder en solnedgang her på den her super ubehagelige planet. Der er kommet en opdatering til spillet, og det gør, jeg kan ikke få nogen nye beskeder, det gør, at vi har opgraderet det her save game. Det betyder, at hvis vi havde nogle ting i de områder, hvor spillet er blevet opgraderet, så er det blevet fjernet. Heldigvis så er vi ikke begyndt at bygge noget som helst endnu, så der burde ikke være nogen problemer. Men det er en af grundene til, at jeg kan huske nu, at jeg stoppede lidt med at lave de her Subnautica-afsnit. Fordi hver gang der kom en update, så ødelagde det en save game. Og det var et kæmpe, kæmpe problem, og det var super irriterende. Men jeg tror ikke, at det har gjort noget den her gang overhovedet. Så har vi noget på os overhovedet? No. Vi har svampe. Vi har en del af... Den kommer jeg til at trykke på super mange gange. Men i sidste afsnit, der jagtede vi lidt de her fragments, så vi kan bygge en mobile vehicle bay. Den vi skal bruge for at bygge vores Seamoth. Vi har, så vidt jeg husker, når vi kigger her. Jeg tror vi har blueprints til at bygge Seamothen. Det kan ikke passe, kan man søge her eller den? Jo, vi har blueprints til at bygge Seamothen. Vi har to Seamoth blueprint og Seamoth, what the... Okay. Jeg kommer til at trykke på escape hele tiden. Okay, men den er ikke noget. Vi mangler det sidste fragment til at bygge vores arena, vores bay, vores vehicle bay. Og inden vi kan få det, så er lidt bange for, at vi er nødt til at vente til det bliver dag. Fordi når det er nat her, så ser vi absolut ingenting. Vi skal ned der, hvor vi allerhelst ikke vil ned, for at finde, hvad er det her? For at finde den her fragment. Nemlig der, hvor der er monster, der er ved at stå ondt. Det er et må ikke, jeg har tjekket det her vrag her? Nu har vi i hvert fald en lommelygt. Nu kan det bare komme ind. Jeg er ret sikker på, at vi har været her. Det har vi ikke gjort. Jo, vi kan ikke scanne noget her. Men anyways, jeg tror lige nu, der vil jeg benytte mig af natten til at samle lidt ressourcer. Og så vil jeg... Fordi om natten, så kan du se de her ressourcer. Quartz. De er super nemme at finde, når det er nat. De er super svære at se om dagen. Boomerang. Ej, tager den. Haps, den skal vi spise. Og så kan vi samle de her. Den bruger vi. Vi kommer til at skulle bruge helt mange quartz, uanset hvordan vi vender der. New creature discovered. Hvad snakker om? Jeg har sgu da spise dem her før. Men lige nu, der venter vi så sagt på, at det bliver dag. Og så skal vi begynde at fokusere på at få lavet et radiation suit, så vi kan komme hen og slukke, eller og lukke for the radiation leak over ved vores skib. For det er det sprang i luften i sidste afsnit. Var det ikke sidste afsnit, eller var det forrige afsnit? Det er i hvert fald sprunget i luften, som I kan se her. It's no good. Og nu siver det altså radioaktivitet ud i hele det her omkringliggende område. Det er skidt både for mig og for alle de dyr, der bor her. Men jeg samler lige lidt mad, og så ses vi, når det er blevet dag. Og vi er tilbage igen, og solen er så småt ved at stoppe. Jeg ved, om vi kan fange den. Den kommer derovre. Solen kommer nu. Det her, det ser altså noget bedre ud, end det gør i Ark. Det må jeg nok erkende. Hele verden virker bare super, super godt skruet sammen. Og Subnautica kræver i virkeligheden ikke særlig meget at køre. Det kører super flydende, uanset hvad. Så jeg har en lille smule problemer med lag spikes, når jeg optager. Det har jeg altså ikke, når jeg spiller uden at optage. Men jeg har samlet en del mad, så hvis vi lige hopper ned her i vores redningsbåd her. Og så lige får lavet noget af det. Cooked food, cured food. Cured food, det holder længere tid. Men jeg tror, vi venter lidt med cured food, til vi rent faktisk har en base. Og kan begynde at opbevare nogle af de her ting her. For lige nu... Der skal vi sådan set bare have noget, jeg kan spise lige nu, så vi kan fortsætte vores jagt på fragments. Her vi går, og så vand her. Der vi går. Vi mangler som sagt et fragment. Jeg ved ikke, om man kan se det et eller andet sted, hvor mange fragments vi mangler. Det tror jeg måske godt, vi kan. Lad os lige prøve at tjekke det ud en gang. Så hvis vi går ind i log, står der noget der. It's not what the crap. Okay, dag 5. Har vi allerede 5 dage? This is an automated response bounce back from the Aurora mining vessel. Your distress signal has been received. An emergency relief team will be dispatched to your location. 9999. Enten så 9 timer, eller også 9 gange 9 timer. Det kunne de godt have været lidt smule mere præcis med. An emergency relief team will be dispatched to your location. Estimated arrival time 9999999.
Alright. Der er nogen, der mener, at det betyder, at der er 11 år til at blive reddet. Jeg tror altså ikke, det betyder, at der er 11 år til at jeg bliver reddet. Men de er jo tydeligvis ikke kommet endnu. Og tiden er jo ligesom gået. De 9 timer er gået. Så lige nu, der er vi skrevet. Spis den der. Den der. Den der. Og så lad os lige se, om vi kan... Kan vi stå noget der? Jeg har fuldstændig proppet herovre her, ikke? Okay, lad os tage de her... Det her, det med her. Oh, switch container. Nå, det er midterste nu. Alright. Så vi tager dem her med. Og så smider vi... Dem her. Før i tiden, der var det midterste muskelknap. Nu er det ikke midterste muskelknap med. Alright, så vi har rimelig meget stof på os. Det betyder altså, at vi er nødt til at få bygget en base snart. Det kunne være, vi skulle kigge på nu. Hvad det koster os at bygge den, vi kan bygge basen med. Tools. Habitat build, computer chip og battery. Okay. Computer chip. Electronics. Computer chip. Table sample. Table coral sample. Table coral. What the crap er det? Har vi noget sølv? Det har vi sikkert ikke, har vi. Vi har sølv. Og koral. Monique, vi kan få det. Jeg tænker, at koral, det kan vi få med kniven her. Hvis vi kan finde noget koral. Okay, det plejer vi ikke at mangle. Koral. Dem herovre. Lad os prøve at se, om det er dem, vi skal bruge. Purple table koral. Må det ikke den, vi skal bruge? Kom med tilbage. Kom her. Like that. Okay, lad os prøve at se, om det er det, vi skal bruge. Fordi hvis vi kan bygge habitat builder nu, så kunne vi sådan set godt begynde at bygge basen, selvom vi ikke har nogen ubåd endnu. Fordi så har vi et sted, vi kan opbevare vores ting i. Og den her, jeg tænker, den på et eller andet tidspunkt forsvinder, fordi lige nu, den er jo ikke hegnet fast eller noget som helst. Lad os prøve at se. Vi skal lige have en silver. Kan vi få det? Thank you. Okay, computer chip. Ja, det var lige præcis det, vi skulle bruge. Okay, hvad skal vi bruge for at lave et batteri? Det er den her. Det har vi. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, det ved jeg nu. Alright. Så nu kan vi lave habitat builderen. Og så kan vi faktisk nu begynde. There we go. The builder is designed to construct habitat capable of withstanding extreme environmental conditions. Perfect, man. Kan vi give den et andet, en anden slot end den der? Vi vil gerne have den i slot. Ved du hvad, det er måske fint, så... Nej, ved du hvad. Giv mig den i slot 3, og så lommelygten over i slot 5. There we go. Oh, damn it. Alright, så nu begynder jagten. Jeg tænker, vi nu begynder at jage den sidste fragment, vi skal bruge for at complete vores projekt her. Og så kan vi gå i gang med en base lige bagefter. Så lige nu, der skal vi have fundet nogle flere fragments. Og jeg tænker, vi tager ned i den her Kelpvine Forest. Er det ikke den her vej? Det er den måske slet ikke. Men anyways, jeg tænker, at vi ses derhen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Kelp Forest. Det er lige nu mest ubehagelige sted, vi overhovedet kan opholde os. Prøv lige at få lidt luft her. Og så skal vi finde ud af, hvordan vi angriber den her. Fordi der er super mange, som I kan se, af de her fisk, som bider. Og de er altså på ingen måde til at spøge med. Så kan vi se nogen. Jeg vil rigtig gerne undgå at skulle derned. Lad os prøve at komme over på den anden side her. Jeg er rimelig tæt på den der. Det bryder mig ikke om. There we go. Lad os prøve at se, hvad vi har fundet her. What the? Okay. Okay, den var... Var den syg spugt, den her? Okay, den er tydeligvis spugt. Enten så er den bugt, eller også som et spil bugt. Fordi at der er kommet en ny update. Det håber jeg virkelig ikke. Det vil være super nede. Lad os prøve at se, om vi kan finde en anden en. Okay, det var da en ubehagelig forest, det her. Skal den være nede i sådan en slug der? Det var super, super nede. Lad os lige få lidt mere luft. Må ikke det er, man. Sådan der. Der er også en hule her, så bliver det næsten ikke værre. Der er vi altså overhovedet ikke klar til sådan en. Hvad er det her? Det er også en hule. Kan man komme derhen? Er jeg ikke for fed til at komme herhen? Nej. Kunne vi sagtens. Snilt. Det er den, vi kigger på lige før. Der er ikke nogen grund til at bruge mere tid på. Jeg tror muligvis, at vi ikke rigtig har heldet med os i den her kæld for os her. Så kan jeg gøre noget her? No.
Det er en scanner der. It's not working. Den virker i hvert fald ikke. Alright, så vi er nødt til at lede videre. Jeg tror måske, jeg skal hen til en anden kill forest. Nu skal vi lige sørge for den, der ikke kommer æder mig. Og den der nede også. Det ville være super fint, hvis de ville lade være med det. Og så tror jeg, er nødt til at komme hen til en anden kill forest. God damn it. Jeg håber på, at vi kunne også med den her. Men det er tydeligvis ikke tilfældet. Så det er jo til ses lige om lidt, når jeg har fundet en ny kill forest. Og vi er tilbage igen. Hen ved den næste kill forest. Den ligger en del længere nede. Det er jeg ikke helt tryg ved. Og den ser også ud til at være en helt del større. Jeg er ligeledes heller ikke helt tryg ved. Den er super svær at overskue, når først kommer der ind, synes jeg. Og hvis vi kommer rigtig langt ind, så er der en dernede. Det skal vi ned til. Der er altså langt op til overfladen her. Hvis man har problemer med luft. Okay. Vi går efter. Nu kan jeg ikke se den. Den er her. Den er der. Vi går efter den her. Please lad det være en mobile vehicle bay. Så vi kommer ud herfra. Constructor. No. Mobile vehicle bay fragment. There we go. Fragment scan unlocked. Mobile vehicle bay. Okay. Fedt. Hvad er det herovre? Oh, det var sådan en, vi fandt i sidste afsnit også, tror jeg. Cyclops hull fragment, så har vi altså også. There we go. Der er andre fragments hernede, vi også rigtig godt kan bruge, men jeg tror lige nu, der koncentrerer vi os om at komme tilbage til basen og få bygget en mobile vehicle base, så vi kan se, om vi kan bygge en Seamoth, og hvis ikke, i så fald, hvad det vil koste at bygge den. Så dudes, vi ses ind ved basen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Sikkert hjemme i basen. Jeg tænker, vi lige starter med at lave noget mad, som jeg fik fanget mig på vejen. Fanget et par... Har hun lavet en cure? Det var faktisk ikke meningen. Nu bruger vi salt på at lave den cure. Alright. En cooked peeper. There we go. Må se, hvor langt jeg når med det. Jeg tror, de her peepers, det er umiddelbart dem, som er hurtigst til at slippe væk. Så jeg tror måske, at det er dem, der også giver mest. Lad os se. Food 32, vand 5. Ja, den giver umiddelbart mere. En cured peeper giver... Den giver faktisk kun en lille smule mindre vand. Det gør ikke så meget. Det kan godt være, at vi skal fokusere på at lave cured. De holder i hvert fald i længere tid. There we go. Okay, så nu burde vi under deployables kunne lave denne her. Lige præcis. Denne her. Titanium ingot. Okay, lad os fokusere på den først. Titanium ingot. Ingot. Basic materials. Okay, det var nemt. Hvad har den ellers sådan? Plastic ingot. Der er vi ikke noget. Lubricant. Det tror jeg også bliver rimelig nemt. Lubricant. Smørelse. Hvor er den hen? Det har vi gjort. No. Er det mig, der er totalt blandet? Lubricant. Okay, den er ikke. Den er ikke der, det er vi enige om. Advanced. Benzene. Synthetic fibers. Coverwire. Okay. Hvordan laver man lubricant? Jeg tror, jeg har kigget på det lubricant før, og ikke helt forstået, hvorfor det ikke var en del af dem her. Prøv at se. Så vidt jeg kan se, så er det ikke nogen af dem her. Vel? Basic materials. Titanium? No. Silicon, bleach, magnesium. All kinds of stuff. Okay, så den kan vi ikke lave umiddelbart, hvad jeg lige kan se i hvert fald. Så lad os fokusere på en power cell. Hvad skal vi bruge for at lave en power cell? Det må være her. Vi skal lave to batterier og en silicon rubber. Se, vi kan lave et batteri. Jeg skal bruge for at lave et. Vi kan lave et mere. Jemt. Og en silicon rubber tror jeg vi har herovre. There we go. Så kan vi lave en power cell. Like this. Og så ved jeg ikke hvor vi finder den her lubricant henne. Er det mig der er fuldstændig blind her? Det er ikke noget af det her vel? Nej, selvfølgelig. Hvorfor skulle det være det? Equipment. No. Lubricant, basic materials. No, den er her altså ikke, dude. Jeg tror, jeg er nødt til lige at gå på Wikien og finde ud af, hvor i alverden man laver lubricant henne. Det kan ikke passe. Jeg mangler lubricant. Alright, dude, så er jeg tilbage. Lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og tilsyneladende. Dammit, der er blevet net nu.
tilsyneladende så dukker den ikke op i fabrikatoren, før man har ressourcerne til den. Ressourcerne, hvor det kan være, vi egentlig har dem. Det er ressourcerne af de her Seedvine Creep Clusters, som er dernede, hvor vi egentlig kommer fra. Altså lidt, jeg håber lidt måske, vi har nogen herop. Havde vi selvfølgelig ikke. Men det er nogle af dem, vi har skaffet en gang, så det burde ikke blive noget problem. Vi var nødt til at tage tilbage til, og vi skal ikke til retning af skibet, der er radiation. Men vi er nødt til at tage tilbage til der, hvor der er ting, der vil spise mig. Super ærgerligt, fordi at hvis jeg havde vidst det, så havde jeg bare taget, mens jeg var derovre lige før. Men det vidste jeg ikke. Er der jo ikke nogen måde at vide det på? Så vil jeg... Jeg er tilbage lige om lidt, dudes, med Seedvine Creep Clusters thingies. Be right back. Og vi er tilbage igen. Og se, selvom det næsten er helt mørkt nu nat, så skinner lyset altså helt tydeligt op, dem vi går efter. Det er dem, vi kan se lyset op over det hele her. Det er lige præcis dem her, vi prøver at gå efter nu. Jeg kan ikke se noget i nærheden, der vil mig det ondt. Hov, en lifebot. Er der andre, der har overlevet styrtet? What the? Okay, lad os skynde os at få dem her. Gimme. Inden der kommer noget, der vil spise mig. Inventory full. Okay. Lad mig lige droppe et eller andet så. Nej. Don't eat me, man. Jesus Christ. Kommer den tilbage, man? Men vi har fundet en lifepod. Til synlædende. Okay, min inventory er fuld. Lad mig lige gøre noget ved det først. Spis sådan en, drik sådan en. Og drop. Vi fik 4, men ikke det er rigeligt? Jeg tror 4 er rigeligt. Lad os dykke ned og se på den her lifepod. Synlædende var en lifepod. Lifepod 18. Hvis vi kan finde lifepod 19. Der bor en hernede. Jesus Christ, kan vi komme derind? Er det lyst udenfor, eller er det bare mig? Cargo. Metal salvage, det ved jeg ikke, hvad. Stalker tooth. Den skal vi bruge senere. Kan jeg slippe afsted med at stjæle den? Hvor er den egentlig henne? Okay. Jesus Christ, man. Caution. 30 seconds of oxygen remaining. Tak. Tak spil, vil du lige sige det. Det var rart. Og så bliver nok luft til at komme hele vejen op. Eller så dør vi. Åh gud. Lad mig overleve. Tak. Ja, vi gjorde. Jeg synes altså ikke, vi er færdige med at udforske den her lifeboat. Det tyder på, at der er andre, måske der er sluppet ud af skibet. Og det måske slet ikke var alene. Vi ved i virkeligheden ikke særlig meget om mit styrt. Au. Dø! Skred det nu. Så kom ind her igen. What the? Ja, det er som om vi kan tjekke igennem den. Det gør vi måske også. Der er nok ikke andet her at udforske ved lifepod 19. Ikke umiddelbart noget lige. Der var en stalker tooth, som jeg rigtig gerne ville have, men jeg ved ikke, hvor den var henne. Ved du hvad, jeg synes, vi har fået det, vi kom efter. Jeg synes, vi har udfordret skæbnen længe nok nu, så nu sætter vi kursen retur mod basen, og så kan vi forhåbentlig bygge vores mobile vehicle bag. Og angriber de herovre? Slås de? Nej. Okay, vi ses hen ved basen, lige om lidt klar til at bygge, forhåbentlig, vores mobile vehicle bag. Og vi er tilbage igen, sikkert hjemme i basen, og forhåbentlig kan vi bygge lubricant nu. Jeg siger, så kommer den frem, når man ikke har materialen, så kommer den ikke frem, og det er sådan lidt sjovt. Lige, hvordan skal man så vide, hvad den kræver? Men vi kan lave en, kostede 3. Og nu burde vi have ressourcerne til at bygge mobile vehicle bag. There we go, hvor den stor. Det ligner en stor ghetto blaster. Picked up mobile vehicle bay. Okay.
Den skal deployes. Det skulle den i hvert fald sidste gang jeg spillede. Så hvis vi smider den her. Like that. Så vi tager den i hånden. Kan vi release vehicle. Vi skal nok gøre det der, hvor der er så dybt som muligt, til hvis nu vi skal bruge den her til at bygge en Cyclops senere. Lad os gøre det herover, hvor der er nogenlunde frit. Her. Her er godt. Release. There we go. Nemt. I sidste sæson var den super bugged indimellem, når man gik op til den. Så skreg den bare fuldstændig vanvittigt. Lad os håbe, den ikke gør det igen. There we go. Den der lyd, den var cirka 40 gange så høj. Det er den ikke nu. Kan jeg komme op i den? Okay. Vi skal op i den. There we go. Vehicles. Seamoth. Titanium ingot. Power cell. 2x glass. Lubricant. Okay. Det eneste, vi umiddelbart mangler, tror jeg, det er power cellen og lubricant. Det er nemt. Jeg skal lige have helt styr på, hvad vi skal bruge her. Titanium ingot og glass 2. Og så power cell og lubricant. Alright. Det burde være nemt. Kunne være nemt. Hvor er vores base? Derovre. Alright. Lad os kigge på, hvad vi har. Og så få et overblik over, hvad vi mangler. Så glas. Tror jeg, vi kan lave to af det, vi har på os her. Så vi lige styr på, hvad vi har over i vores taske herovre. En. Okay, vi kan lave en. Fedt. Vi skal bruge en power cell også. Lad os lige se. Lad os lige få styr på glas først. Gimme. Og så kan vi lave bare glas af dem alle sammen. Jeg tror ikke umiddelbart, at vi skal bruge kort til andet glas. Vi kan lige så godt lave dem til glas nu for at spare lidt plads, tænker jeg. Og hvis det viser sig senere, at vi skal bruge kort til andet, så finder vi bare noget mere kort. En problems. There we go, okay. Titanium ingot skal vi bruge 10 titaniums til. Lad os lægge den her tilbage. Vi skal bruge 2 af dem. Alright, så titanium har vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Nemt. Vi har jo alle de her ressourcer i forvejen, fordi vi har farmet helt vildt. Lavede vi den rigtigt nu? Titanium ingot. Okay, så power cellen nu skal vi bruge, og lubricant. Og power cellen, der skal vi bruge 2x batteri og silicon rubber. Silicon rubber, den laver vi. Altså, vi skal bruge så mange creep vine seed clusters. Vi skal bruge 3, og så skal vi bruge 2. Så vi skal bruge 5, og vi har 1. Så skal vi bruge 5. Det betyder, at vi igen skal derover, hvor vi hader at være. Goddammit, hvad kan vi bruge den her? Må ikke bare kan lave den til titanium? Jo, vi kan lave den til 4 titanium. That's it, man. Så vi skal over have 5. Vi skal bruge 5. Vi har 1. Vi skal have 4. Lad os se, om ikke vi kan skaffe en bunke. Det kræver vi lige, at vi får flyttet dem her. De her ting, vi ikke bruger her. Lad os se den her ned i etteren. Og lad os lægge. Welderen skal vi ikke bruge. Det der skal vi ikke bruge. Vi har 2. Okay, cured den. Spis den der, inden den bliver super dårlig. Og sådan der. Og så er vi klar til at begive os ud på eventyr. Vi ses lige om lidt. Forhåbentlig har jeg 5 Sigmarine Creep Clusters på mig så. Og så ses vi der. Og vi er tilbage igen. Jeg har farmet de ting, jeg tror vi skal bruge. Vi har silicon rubber, vi har en lubricant, og vi har nogle ekstra creeper and cluster thingies. Og vi burde have, så vi kan lave 2 batterier nu. Så vi kan lave vores power cell. There we go. Power cell. Silicon rubber. There we go. Jeg tror helt seriøst, vi har alle de stumper, vi skal bruge nu for at bygge vores Seamoth. Lad os prøve at se en gang. Ingot, power cell, lubricant, glass. Check, check, check. Og check. Og gemme den er helt over. Vi går ikke klart ud til Seamoth. Kan jeg komme op her? Det var fint. Kan jeg komme op? Seamoth in the making. Super, super fedt. Det her, det kommer til at være en game changer for os. Endelig have en ubåd. Dudes, husk. Hvis I gerne vil se endnu mere Subnautica, så kan I vise mig det ved at se videoen. Smid et like, smid en kommentar. Fortæl mig, hvad I synes. Og så I må gerne komme med nogle forslag til, hvad vores første ubåd her skal hedde. Det er lang tid siden, jeg har sejlet sådan en her. Men som I ser nu, så går det allerede fint. I må gerne allerede nu komme med nogle forslag til, hvad den kan hedde. Og så håber jeg helt meget, at vi ses.
i næste afsnit.